I et lille træhus i Holte, der har den danske kampsportsinstruktør Jakob Lund succes med at få rødder, tidligere rødder, som Brian Glob og Niels Hansen, ud af et liv med stofmisbrug og kriminalitet. Godmorgen og velkommen, alle tre. Allerførst skal jeg lige spørge herover i sofaen hos Brian og Niels. I har begge to været sådan nogen, der havde en karriere, kan man sige, inden for kriminalitet og stofmisbrug. Hvordan kan det være, at I ikke er i den verden længere? Fordi jeg har sluppet meget billigt hele min ungdom op, ikke? Fordi man kan jo ikke blive straffet ret meget. Og så er der ikke nogen, der tager ordentligt fat. Og så er det først, når man bliver 18 og risikerer at ryge spjældet. Så man laver hærværk, så man begynder at slå, så det går ondt. Så er du ligesom nødt til at gøre et eller andet. Ja, så er du nødt til at gøre et eller andet, ikke? Ja. Så når man også har råd at have meget has og sådan noget, og er træt af det, så må man gøre et eller andet. Ja. Hvad med dig, Niels? Jo, jeg vil sige, jeg har fundet noget, der er lige så, ikke lige så spændende, men altså i hvert fald spændende nok til at bytte det ud, ikke? Ja. Så man kan godt få lidt sus på at lave nogle af de øvelser, vi laver deroppe også. Så det kan jeg stadig. Det er lidt, der drejer sig lidt om, ja. Hvad er det for nogle ting, som du kan lære dem, som har den her fortid inden for kriminalitet og stofmisbrug? Altså for det første, så er det jo, der er nogle store, det er nogle store ting, man konkurrerer imod. Ligesom det sus, man får, når man måske laver kriminalitet eller ude i nogle voldsting, eller når man tager et stof, det er sådan virkelig, det giver en eller andet lige med det samme, ikke? Så det, som er vigtigt, det er at kunne give folk noget, som en oplevelse også er noget, som virkelig kan mærkes, ikke? Både via kampkursen, men også specielt efter de her øvelser, de kan virkelig give et alternativ til de her ting her. Hvad er det helt konkret, der sker? Altså, sidder I og mediterer på gulvet, eller hvad? Hvordan foregår det? Altså helt konkret kan man sige, en af de ting, der sker, folk som er ude i misbrug, eller som er ude i kriminalitet, der er en masse uro inde i kroppen. Der er en masse aggressioner, der er en masse negative følelser, had, vrede, alle de her ting her. De sidder helt inde i kroppen, fuldstændig anspændt, ikke? Og i det øjeblik, at man begynder at kunne løsne lidt op for de her ting her, så har man ligesom muligheden for at tage nogle andre valg i livet. I det øjeblik, at man har mere overskud, mere overblik, så begynder man også at have muligheden for at tænke lidt mere over fremtiden, over livet i det hele taget. Mm. Det er ligesom, hvis man ser på vandet, ikke, og der er en masse uro på overfladen, så kan man ikke se dybden. I det øjeblik, der bliver lidt mere stille på overfladen af havet, så kan man ligesom se dybden og se, hvad det er for en potentiale, hvad det er, man indeholder inde i sig selv. Ikke? Det er noget med at få løst op for de der aggressioner, som sidder sådan lige længst fremme. Det er så meditation, den ene måde, I gør det på, og den anden, det er så kampsport. Ja. Det lyder umiddelbart sådan lidt underligt, at tidligere kriminelle skal øve sig i kampsport. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvad er funktionen? Den ene funktion er, for det første, aggressionerne, de er der. Ikke? Og i det øjeblik, i stedet for altid at kigge på handlingen, så kan man nogle gange kigge bag handlingen. Og bag handlingen til en voldsepisode eller andet, der ligger aggression, der ligger magtesløshed, alle de her ting her. Ikke? Men i det øjeblik, at vi bare vil lægge låg på de der aggressioner, så lige pludselig så springer folk. Vi bliver nødt til at tage folk, hvor de er henne. Vi kan ikke fornægte de følelser, som er der. Og det, man gør her, det er at få friløb for at komme ud med de der aggressioner under nogle ordnede forhold, og på en særlig tilpasset måde. Mm. Det er den ene ting. Og den anden ting er, at en person, som yder vold, en person, som gør de her ting, han er i virkeligheden fyldt med frygt et eller andet sted. Jo mere en person ikke tror på sig selv, jo farligere er personen. Og som vi ser i dag, er udviklingen også er med våben osv. Folk, de går med knive osv., de føler sig ikke tilstrækkelige i dem selv. Så det er derfor, det er en af tingene. Hvordan kan det være, at du for eksempel kastede dig over det her? Fordi at jeg var kommet meget langt ned med alting. Jeg har ikke gået så meget skole og sådan noget. Og så vil jeg sige, så jeg også begyndt at føle mig lidt dum og sådan noget, fordi jeg kunne ikke finde ud af mit arbejde at regne og læse og sådan noget, så jeg begyndte at føle mig dum, og de andre sagde alt muligt ud på arbejdet. Og så er jeg bare kommet med at købe mig længere og længere ned med at ryge mere og mere has, og så begyndte jeg også at tage speed og cola og ecstasy og sådan noget. Og så gik det først galt. Så jeg har også to voldsdomme bag mig, som jeg har sluppet billet for, ikke? Blevet frikendt for. Hvad tror du så, det gør ved dig, det her? Det, det gør ved mig, det er, at nu får jeg lov til at gå til kampsport, det har jeg aldrig måtte før. Jeg får lov til at gå til dans, altså det gad jeg jo ikke rigtig. Og jeg kan mærke, at hvis jeg havde begyndt til det dengang, så det, tror jeg ikke, det havde været så slemt, som det var. Så jeg synes, det er rigtigt, det Jacob siger med, at der er frygt inde bag i. Hvad sker der så, når du sidder og mediterer?
så lukker jeg mig bare ind i mig selv og koncentrerer mig kun om mig selv. Det er lige meget, hvad der sker rundt om os. Ikke? Og så sidder jeg bare og mærker, hvordan jeg har det mellem øvelserne og sådan noget. Ja. Så. Og hvordan har du det så bagefter? Jeg har det godt. Altså, jeg har godt humør, når jeg går for jakket hver gang. Så. Hvad med dig, Niels? Du er jo noget ældre end, ja, ja, end Brian. Du er 36 år, ja, og har jo en lang historie bag dig selvfølgelig. Hvad gør meditationen for dig? Jo, den giver mig den der ro, som jeg ikke rigtig har før. Så, hvor man kommer til at reagere for hurtigt. Ikke? Altså, der får man lige lov til at tælle til de der klassiske 10. Ikke? Og da jeg nåede til at tælle til 3, og så var løbet næsten, så var løbet kørende. Ikke? Ja. Så det der med at tælle til 10, ja, den er vi fanget noget, ikke? Der er ikke så mange voldsdomme og sådan noget bag mig, men altså, det er også det med at sige nej til de rigtige ting, og det er også ret væsentligt, ikke? Var det der var problemet for dig før, at du havde svært ved at sige nej, når du skulle sige nej? Jo, men altså, hvis man ligesom er inde i det der netværk, hvor mange af ens bekendte ryger her, så og gør det ene og gør det andet og tredje, altså, Så det er sgu svært ligesom at blive ved med at sige nej, hvis man ikke har det sådan synderligt godt, vel? Så det har faktisk givet mig den der, ligesom den der, at man kunne se tingene lidt, eller måske lidt opfra, eller sådan lidt på afstand, eller hvad man skal sige, ikke? Og så jo mere man ligesom arbejder med sig selv, jo får man faktisk skruet nogle andre øjne på, ikke? Ikke fordi det er ikke sådan en nem ting at gå i gang med, det er det ikke. Ikke når man er oppe i min alder i hvert fald. Så kan det godt være lidt trist at se, hvor meget der ligesom er foregået omkring en, ikke? Men altså, der er kun én vej frem, og det tager tyren ved hornene, ikke? Jeg skal lige høre afslutningsvis, Jakob. De fleste af deltagerne, de kommer jo af sig selv på den her måde, og betaler ikke for det, og du arbejder frivilligt. Hvordan kan det være, at du har valgt at bruge din tid på det her? Altså for det første, så har jeg selv en del af de erfaringer, som mange af de unge mennesker også selv har, ikke? Og så mange af de oplevelser, som jeg aldrig nogensinde ville tro kunne bruges til noget, det kan lige pludselig i dag bruges som til at give videre til andre. Mm. Så det føles rigtigt for mig at gøre de her ting. Og der er ikke noget, jeg hellere ville, end at lave de her ting, som jeg gør. Det har været spændende at høre jeres historie. I skal have tak alle tre, fordi I ville komme. Tak for nu. Tak.